Goddag og velkommen til Vis mig dit værksted. Jeg simpelthen kom på besøg et sted, hvor jeg er nødt til lige at filme lidt. Fordi prøv at se de der fine Mitsutomo, hvad der passer i rød. Og rød, det er jo min yndlingsfarve. Men det bliver bedre, fordi det er simpelthen fuldstændig rødt overalt. Nu skal jeg lige se, om jeg kunne trykke der rum. Så kom skiltet også lige frem. Men prøv lige at se alt det fine værktøj, der hænger lined op. Og nogle af de små fine detaljer her med bum, bum, små træhjuler. Og det samme nede på, på værkstedsbordet her. Prøv lige at se den der. Så bliver man altså glad. Bare det var mit værksted.